Vi har vundet den første kamp her til morgen, og nu er der afslapning her på ude foran hallerne, hvor det er rigtig fint. Der er rigtig gode forhold her, og det er super godt vejr. Herinde er en af hallerne, der er fire i alt. Det er en afgørende kamp i mellemrunden. Så er vi gået videre fra mellemrunden til kvartfinalen, som vi skal spille om 4 timer. I mellemtiden er der købt ind til mad her. Det er sådan en karateøvelse. De ser lidt smadret ud, nogle af pigerne. Nej, det er en enorm gummibold. Hvad er det for en en puttetrang? Så er vi kommet ud til den hal, hvor vi skal spille kvartfinale, og lige nu er der en anden kamp i gang. Så er vi klar til kvartfinale.
i den her meget, meget store hal. Vejen er rigtig langt fra trænerne, går der i det mindste nok ikke ind på banen. Vi laver 6-3. Ja, det er fint. Vi skal nok tage dem. Så de er stadigvæk i undertal. Det er rigtig godt. Tab kvartfinalen 13-8. Det er en fantastisk tur til Prag i dag. Det er stemme. Trætte piger, men fyldt med gode minder for en uforglemmelig tur. Så kører vi fra Prag her midt i kaos med kineser og senge og... Jeg ved sgu ikke, hvad... Alle mulige andre romaer. Nu forlader vi skønne Prag. Det har været. I har ikke noget problem med, at jeg tager ørepropper. Har du ikke flere ørepropper? Jo, jeg har mange. Det tror jeg også, jeg vil vælge at gøre. Ørepropper. Her der skal vi sove alle de voksne plus Karoline. Yeah. Det herinde. Kan I klare det? Ulletår der, Jusse og Kira skal være her, men de sætter lidt op. Og jeg synes bare, at jeg anede sådan en vis frygt for at ligge øverst. Nej. Nej, vi er alle sammen helst ikke øverst. Nå, okay. Jeg troede, det var fordi, der var nogen, der var nervøs for at ligge øverst. Nej. Men det er meget hyggeligt. Det er da hyggeligt, ikke? Jo. Der var, det var ikke så meget plads. Nej, det er der ikke. Der. Jeg kan sagtens sove her. Hvad sagde du? Det er da fint, ikke? Jo. Det er fordi, så sidder jeg bare med den her. Hvorfor sætter I den ikke op på den, der bare sætter den? Måske bare ligge ned. Nej! Hvad sagde du? Nej! De skal se op herinde. Ikke lige nu, vel? Og Josef, hun har det ikke så godt. Igen. Hun virker også klar inde i kopierne til at komme ud. Har du så godt, Lisbeth? Har du så godt, Frederikke? Nej, undskyld, Karoline. Ja, det har jeg. Ja, det vil jeg gerne. Og nu er det bevist, at jeg ikke snorker.